Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil prøve at de her piske jer her. Jeg prøver at lave nogle bladstiklinger og se, om det kan lade sig gøre. Og jeg vil prøve at sætte et par stykker i jord, og så vil jeg sætte et par stykker i vand, og så må vi se, om det fungerer. Jeg har ikke prøvet det før. Heller ikke med stiklinger, så det har jeg lige lavet en video af med stiklinger. Så nu prøver vi med bladstiklinger også. Og igen vil jeg bruge den samme her. Den røde her. Og så har jeg den grønne her. Så jeg vil prøve bladstiklinger med dem. Og jeg tog af lige før, så derfor tænker jeg sådan en her. Og så vil jeg gøre ligesom Sankt Pauli er. Simpelthen på samme måde, sætte dem ned. Lige lave et skråsnit her. Og det vil jeg gøre, fordi... Og jeg vil gøre, så den store flade, den kommer opad. Fordi det der, det skal op. Så det er den flade, der er der. Og så sætter jeg den simpelthen bare ned i jorden, så den lige får ved. Og jeg vil prøve at lave det så langt som muligt. Skorsnit. Så oversiden, og det, der er klippet, ja, det stykke, der er... Altså, når I ser bladet, og så det stykke der, det er det, der er skåret af. Så det vender opad. Og dem sætter jeg begge to hernede i jorden. Og lige trykker godt til. Så må vi se. Så tager jeg lige et af de røde blade. Jeg tror bare, vi tager den her. Og simpelthen igen laver skråsnittet, der er på den side her opad. Og så sætter jeg simpelthen også den ned i jorden. Sådan der. Og vi må hellere tage en mere, så der er to af hver. Så lige finde et fint blad. Så vi tager den her. Og der gør jeg simpelthen det samme. Skråsnittet vender opad, så det kommer til at se sådan der ud. Og skråsnittet der er øverst. Og den sætter vi simpelthen også hernede i. Og så sørger jeg for at holde dem fugtige hele tiden. Nu står bladene her sammen med de rigtige stiklinger. Så ser vi. Så har jeg to glas vand. Fordi jeg tænker, at det skal der prøves med at putte dem i vand. Og jeg lavede lige nogle små nogle her før, så jeg tror lige, vi smider dem ned i. Men det kan nok ikke nå. Nej, lige at lægge bladet ned i, det kan det ikke lige holde. Vi skal have lidt større blade. Jeg finder lige to store blade her. Og der laver jeg simpelthen også et skråsnit, ikke så voldsomt som før. Og så sætter jeg dem lige ned i her. Og så sørger jeg for, at vandet ikke rører bladet, men kun selve stilken. Så det står sådan her dernede. Og så sørger jeg for, at det hele tiden er stilken under vand her. Og jeg tager lige et af de andre blade her. Og det gør jeg simpelthen det samme med. Og sætter det ned, så kan det lige holde det andet her op. Så det var perfekt. Så kommer de til at stå sådan der. Og så ser vi. Vi har den 17. juli 2018. Så vi ser lige, hvad der sker her. Med både det ene og det andet. Om det kommer til at fungere, eller hvad det gør. Det kan kun tiden vise. Jeg tror, det blad her, det kommer til at røre ind. Men jeg skal nok finde ud af det. Så vi ser. Det er jo spændende. Jeg kan godt lide at lave noget, man ikke har prøvet før. Der går nok et par uger. Så vi ses igen en gang i august, tænker jeg, før der er noget. Så hej hej. Jeg er lige tilbage med de her piske, jeg er igen her. Jeg har sat i vand, og de andre her, jeg har sat i jord, bladene. Ja, der er både det ene og det andet her. Men jeg satte dem jo i en pærevælling. Så... Og igen, der er altså kommet rødder på. Så der er ikke noget, eller rødder og rødder. Der er noget begyndende her, men det er jo ligesom dem i vand. Så der er, altså, igen, lad ikke nogen fortælle jer, at I ikke må putte det i vand, og lad ikke nogen fortælle jer, at I ikke må putte det i jord. Gør, hvad I synes, der er nemmest, fordi det er ikke rigtigt, fordi de kommer sgu. Og jeg kan se, at bladene her er ikke hurtigere end dem i vand, så der, om de er i jord eller i vand, det giver nøjagtigt samme resultat. Jeg har en enkelt, der har sat sig fast her, et blad. Det er også den eneste. Alle de andre, de sidder ikke fast. Jo, de grønne her gør det lidt sjovt, men den røde gør ikke. Og det er jo det samme her i den i vand, der ser det også ud til, at den her, den grønne også er mere begyndende med rødder end den anden. Men jeg vender tilbage med de blade her, fordi så længe de ikke har sat sig, så vil jeg ikke, så er vi ikke færdige. Og vi vil være færdige. Og vi er igen i dag, vi har den 31. august 2018, så det er samme video, vi er på her lige nu. Så bladstiklingen, dem kommer jeg tilbage med, men de andre her, dem har jeg afsluttet en video på, så der kan I bare gå ind og kigge med selve stiklinger til Episkia. Men igen,
Lad være med at lade folk bestemme, hvad I skal og hvad I ikke skal. Gør, hvad I har lyst til, og hvad I synes, der er nemmest. Altså det der, jeg er så træt af at høre på de mennesker der, at de må ikke sætte sig vand. Jeg ved godt, at jeg også skal holde min kæft, men jeg bliver så irriteret over det. For jeg synes, det er så irriterende at høre på, at der er nogen, der bare altid skal være bedre vidne. Men den tager vi ikke. Vi gider ikke tage den her. Fordi jeg bliver så træt. Så, jeg ved, det kan lade sig gøre. Men jeg må ærlig indrømme, bladet i vand her med piskejert, den holder altså ikke. Det tager simpelthen for lang tid. Det har jeg ikke tålmodighed til. Men hvis man ikke lige ved, hvad man skal... Hvis man knækker et par blade af og ikke lige har noget jord, jamen så sæt dem i vand, fordi så kan I altid sætte dem over i jord på et tidspunkt. Og det vil dem her også komme. Nej, vi fortsætter den, og så ser, hvornår der kommer på. Det synes jeg, vi skal. Jeg havde også lige en smutter her af en, der var røgnet af, og den har... Fordi der var lidt... den har allerede fået på, og det er ikke så længe siden, jeg satte den i her. Når man kommer til at hive noget af, så kan man lige så godt prøve at se, om man kan lave en plant ud af det. Så jeg sætter dem simpelthen hernede igen, og så kommer jeg tilbage, når det er, at de måske har slået rødder. Men lige pt. Synes jeg altså ikke, at det er... Et piske af blade i vand, det er altså ikke ret godt. Men jeg kommer tilbage. Så kan I have det godt. Vi ses. Så er vi lige tilbage her den 26. oktober 2018. Med et piske af her. Bladformering i vand. Jeg har haft et par stykker til at stå i vand. Og de er kommet i jord, de forskellige. Den ene er her. Som I kan se, er det udmærket. Og en her. Og en mere her. Og så nogen, der er kommet lidt senere, men der er også... Men som I kan se, så fungerer det fint. Det tager lang tid at få dem til at slå rødder i vand. Altså bladene. Men ikke hvis I tager selve en stikling, så er det lige hurtigt. Men bladene her tager lang tid i vand, men de tager også lang tid i jord. Så det giver lidt det samme. Men dem her vil jeg lige putte i en pot, så de lige kan stå der vinteren over. Og igen, der tager jeg simpelthen bare noget så og noget prikkelig jord, og kommer de i. Og så sætter vi dem lige ned her, så de kan få et at komme i gang. Men det kan godt være, at vi skal komme tilbage med den video her til foråret. Så jeg tror faktisk, at jeg vender tilbage med dem her, så jeg lukker den ikke. Men jeg har hver gang, der falder et blad af, så sætter jeg det i jord, fordi hvorfor ikke... Eller hvis I kommer til at pille et blad af, det sker jo. At man lige kommer til at parre fedt af. Så nu kommer vi til at stå her i alt sammen, og jeg gør lige jorden fugtig her, fordi det vil de gerne have. Og så vender jeg tilbage en gang i foråret. Eller en gang til foråret. Fordi nu kommer de også bare ind og står. Så vi ses næste år i 2019. Hej hej.